Okay, så nu når vi har fået adgang til Abacus, så lad os kigge på, hvordan vi kan finde lidt rundt i den. Så den første ting at finde er vores Working Directory. Så for jer vil, ja, vil Working Directory kunne nås ved at skrive / work su jk. Så nu er vi i Working Directory. Hvis man vil se, hvad der er af mapper i vores Working Directory, kan man skrive ls. Så vi kan se, at når vi skriver ls, så får vi en liste over alle filer, som ligger i det directory, som vi er i, eller den mappe, som vi er i. Og her der kan vi se, at alle brugere har en mappe. Så for eksempel, jeg har mappen her, der hedder Kjeldgren. Når I skal lave beregninger, skal I lave jeres egen personlige mappe her, og så bruge den til at lave jeres beregninger i. For at lave en mappe, kan man bruge kommandoen mkdir. Det står for Make Directory. Som I kan se, hvis jeg skriver ls, så er der kommet en ny mappe nu, der hedder test. For at komme ind i denne mappe, kan jeg bruge kommandoen cd, som står for Change Directory. Så jeg kan lave cd test. Så hvis jeg skriver ls nu, kan vi se, at der ligger ikke nogen ting i mappen, og det er en mappe, jeg lige har lavet. Nu vil jeg så gå tilbage til min egen mappe for at vise andre kommandoer, vi også kan lave. For at gå tilbage fra en mappe, kan vi bruge kommandoen cd og så dot dot. Så dot dot siger, at vi går et niveau tilbage i vores mappestruktur. Og hvor vi er henne i mappestrukturen, kan vi se hernede. Så vi kan se, at lige nu er vi kommet tilbage til work stujk. En anden måde at se, hvor man er lige nu, er ved at skrive pwd. Og som I kan se, så får vi også, at vi er i work stujk. Så nu går jeg ind i mit working directory, hvor jeg kører mine beregninger fra. Så hvis vi gerne vil kunne se i vores terminal, hvad en fil indeholder, kan vi bruge kommandoen cat. Så hvis vi bruger kommandoen cat og skriver filnavnet, kan vi se, at filens indhold kommer op i vores terminalvindue. Når vi kigger på filens indhold på den her måde, kan vi altså ikke redigere indholdet, men kun se indholdet i terminalvinduet. For jeres projekt vil vi foreslå, at I redigerer lokalt på jeres computer, og så fører filerne over på Abacus via FileZilla. Mange af de kommandoer, vi bruger, kan også tage ekstra muligheder for ligesom at gøre noget ekstra. Vi har for eksempel kommandoen ls, som vi bruger til at se, hvilke filer vi har i en mappe, eller hvilke mapper vi har i en mappe. Denne kommando kan vi give nogle ekstra options ved at sætte en streg. Så for eksempel hvis vi skriver ls-l, så får vi en masse informationer om vores filer. For eksempel, hvornår de er oprettet, hvor meget de fylder, hvem der har lavet dem, og hvilke Linux-rettigheder, der tilhører den her fil. Et andet brugbart flag er ls-t, som sorterer filerne efter, hvornår de er sidst redigeret. Man kan også kombinere flag, så for eksempel kan jeg skrive ls-l-t, hvilket så vil give mig en liste, der er sorteret efter, hvornår filerne sidst er redigeret, og som vil give alle de her ekstra informationer. En anden brugbar kommando, som I måske gerne vil bruge, og måske ikke vil bruge, er kommandoen grep. Så grep kan lede efter tekst i en fil. Så for eksempel så kan jeg grebe efter energy, og så give et filnavn. Som I kan se, så alle de linjer, der indeholder ordet energy, vil blive printet ud i terminalen. Igen, den her kan også tage forskellige options, så hvis man giver den en streg i, så vil den være case insensitive. Den vil altså ikke kunne se forskel på store og små bogstaver. Så hvis jeg igen greber efter ordet energy i den samme fil, kan vi se, at jeg får mange flere hits. Det her er en nem måde til ligesom at kunne finde specifikke ord og de tilhørende talværdier i en fil. Andre gode flag, man kan sætte på den her, er streg A. Efter streg A kan man sætte et tal, for eksempel 2, som vi kan se, hver gang at den har fundet ordet energy nu, så vil den printe de to næste linjer også. På samme måde kan man også sætte et flag, streg B,
hvilket så, hver gang den finder ordet energy, vil give de to linjer foregående for energy. Som sagt, den her kommando er ikke så vigtig for jer. I kan selv vælge, om I vil gøre brug af den her til at få resultater ud fra filer, eller om I kun vil redigere filer og lede efter resultater fra jeres egen computer, og så derefter upload med FileZilla. Andre gode ting, der er at vide om at bruge en terminal, er lige nogle genveje til, hvordan man kan skrive kommandoer. Så når vi bruger en terminal, har vi noget, der hedder tab completion. Så for eksempel, når jeg bruger kommandoen cat, så hvis jeg starter med at skrive et filnavn, kan jeg trykke på tab, og så finder den ligesom ud af, hvad der er af mulige filer, kører ordet færdigt ud. Hvis jeg trykker på tab flere gange, kan jeg så se, hvad der er tilbage af valgmuligheder. Og så ligesom komme mere på, tryk tab, se hvad der er muligheder, kom på, tryk tab, se hvad der er muligheder. Og så på den måde ligesom få hjælp til, hvad jeg enten har af filer i mit directory, som jeg gerne vil finde, eller hvis jeg kun har en fil med et meget langt navn, så bare få hele filnavnet på én gang, så jeg ikke behøver at skrive det. En anden god ting er, at vores terminal ligesom husker vores kommandoer. Så hvis vi trykker pil op, kan vi se de kommandoer, vi senest har brugt. Og så kan vi bare trykke enter for at køre dem igen. Hvis der er en kommando, vi kan huske, vi har brugt for lang tid siden, kan det være træls at skulle lede efter den ved at trykke pil op. Og vi kan derfor holde kontrol nede og trykke R. Som I kan se, så går den ind i reverse search mode. I reverse search mode kan vi skrive vores kommando, og den vil derefter finde den seneste kommando, som matcher den streng, vi har skrevet. Herefter kan vi bruge Ctrl R ved at holde Ctrl nede, og så tryk R, og så køre tilbage i kommandoer, som matcher det, vi har søgt efter. Og når vi så finder den kommando, som vi gerne vil have, kan vi bare trykke Enter. Nu når vi har kunne finde Working Directory fra vores terminal af, har vi også kunne bruge for at kunne finde det fra FileZilla af. Ellers så vil vi ikke kunne upload og downloade filer via FileZilla. Så når vi kigger i FileZilla, kan vi se her, at vi er i en folder, der hedder Home, hvor alle brugerne er. Og der startede vi oprindeligt med at være i den folder, der passede til vores eget brugernavn. Så hvis vi går en længere tilbage til GSS1, kan vi se, at der er en folder, der hedder GPFS. For at få et overblik, kan vi bruge det her lille minus til ligesom at minimere home. Og inde i den her, der kan vi altså se, at der er en mappe, der hedder work. Nu er vi tilbage til den work, som vi ligesom havde før. Så hvis vi går ind i work, kan vi se, at der kommer en masse accounts. Og her, der kan vi så finde stujk, ligesom vi havde før. Som vi kan se, ligesom før, via terminalen, hvor vi kan se alle brugernes mapper, kan vi nu se dem igennem FileZilla. Og som I kan huske fra terminalen, der lavede vi en mappe, der hed test. Og som I kan se, der ligger den her og er stadig tom. Nu når jeg har den åben i FileZilla, vil jeg bare kunne uploade en fil til den. Så derfor finder jeg lige en fil fra min computer. Ved at dobbeltklik, og vi kan se, at filen ligger her nu. Så nu er jeg tilbage på Abacus, og som I kan se, hvis vi går til Working Directory, finder mappen test, som vi havde lavet. Som I kan se nu, så ligger den fil, jeg har uploadet via FileZilla, den ligger her,